jo lige faldet. Hvad siger du til, at han har fået livstid for det her dobbeltdrab her? Det er fedt. Altså, det er en lettelse fra hjertet, og det er fedt, at man lige kan komme videre nu. Og nu har sagen ligesom kørt i lang tid, og vi andre har jo tænkt på det i halvandet år. Så det er rigtig, rigtig rart, at nu er det færdigt, og nu har han fået den dom, han endelig skulle have. Og nu bor du selv på Langeland. Hvor meget har man talt om det her efterfølgende og op til retssagen i dag? Vi har talt rigtig meget om det. Det har kørt hele tiden i hovederne på folk, og man er blevet spurgt på arbejde, og man er blevet spurgt i byen. Og når folk lige har kunne genkende en, så har man lige stoppet op og lige brugt 5 minutter på, og hvor langt er vi, og hvordan går det, og så videre. Så det, der er brugt rigtig lang tid på at snakke om tingene. Og hvis du skulle beskrive dit navn til, eller dit forhold til den 23-årige kvinde, hvordan var det så? Jamen, vi er jo barndomsveninder og har jo været det hele vores liv, har kendt hende hele mit liv. Så det har jo været enormt svært for mig at skulle acceptere, at jeg ikke har hende mere. Men jeg har hende jo et eller andet sted, har jeg hende jo, og vi er jo stadig barndomsveninder, selvom hun ikke er fysisk, men hun er her. Hvordan har den her sag påvirket dig siden den 17. april sidste år? Den har påvirket mig. Jeg har ikke haft nogle fridage, hvis jeg lige har haft det skidt, og hvis jeg lige har skulle tænke på noget andet, har haft brug for en forståelse, og det har der også været, både fra venner og familie og kollegaer. Og der har været en kæmpe omsorg fra alle, så det er rigtig rart, at man har kunne sørge så lang tid, man nu har haft brug for det.